Inspiro. Oplev dynamisk FM. Den nye verdensomspændende standard inden for FM-systemer. For at opnå optimal høreevne i klasseværelset er det almindeligt anerkendt af professionelle inden for høreapparater, at hørehæmmede børn bruger et trådløst FM-system sammen med deres høreapparat. I dag er høreapparater teknologiske mesterværker, men i udfordrende lytte- og læremiljøer findes der 3 faktorer, som har en negativ indvirkning på taleforståelsen, og som ikke kan overvindes udelukkende ved hjælp af høreapparatteknologi. Faktor 1. Støj. Målinger har vist, at støjniveauet i gennemsnitlige klasseværelser ofte er for højt til at opnå en god taleforståelse. Dette hæmmer specielt indlæringen for børn med høreapparater. Lærerens stemme drukner i larmen. Faktor 2. Afstand. I klasseværelset står læreren ofte flere meter væk fra eleverne. Jo større afstand, desto sværere er lærerens stemme. Faktor 3. Efterklang eller ekko. De mange refleksioner af lyd mod gulvet, væggene og loftet i klasseværelset udtværer talesignalet og øger det generelle støjniveau. Alle disse ekkoer gør taleforståelsen utrolig vanskelig. Kombinationen af støj, afstand og efterklang danner en akustisk gift, der kræver en stærk modgift. Et trådløst system. Kun FM-systemer giver den nødvendige forbedring af ydelsen. Et FM-system består af en lille radiosender med mikrofon, der bæres af læreren. Plus små bitte modtagere, der er indbygget eller monteret på elevens høreapparat. Mikrofonen opfanger lærerens stemme tæt på munden, og signalet sendes via radiobølger til modtageren. I høreapparatet blandes lærerens stemme med lyden fra omgivelserne, der opfanges af mikrofonen i høreapparatet. Begge signaler leveres til barnets ører. Mange undersøgelser har dokumenteret de enestående fordele ved FM-systemer for skolebørn og studerende. Men beviserne kommer ikke kun fra undersøgelser. Klinisk erfaring viser klart og tydeligt, at det er nødvendigt at give hørehæmmede børn den bedste teknologi på markedet, hvis de skal have det bedst mulige udgangspunkt for læring. FM-systemer har været på markedet siden 1960'erne. Principperne bag denne teknologi har været de samme indtil for nylig. En ny teknologi, kaldet Dynamic FM, betyder et gennembrud inden for FM-systemernes ydelse. Det centrale punkt i Dynamic FM er funktionen Dynamic Speech Extractor, som er i stand til at levere et endnu renere signal til barnets ører. Dynamic Speech Extractor giver en automatisk klarhed, der forbedrer taleforståelsen betydeligt, især når der er meget støj i klasseværelset. Hvordan fungerer Dynamic Speech Extractor? Det omgivende støjniveau i klassen måles konstant af Inspiro-senderen. Dette gøres i de korte og lange talepauser, hvor læreren ikke taler. Støjen spredes normalt jævnt i hele lokalet. Hvis støjniveauet er højere end 57 decibel, aktiveres Dynamic Speech Extractor. En kommando sendes fra Inspiro-senderen til Dynamic FM-modtagerne for at øge forstærkningen. Denne kommando sendes som en digital kode i en høj og ikke hørbar frekvens. En lignende teknologi bruges for eksempel i bilstereoanlæg for at vise navn på radiostation eller trafikinformation i displayet. FM-modtagerne afkoder kommandoen og øger styrken af FM-signalet, der transporterer lærerens stemme. På denne måde bliver lærerens stemme ved med at være tydeligt hørbar over støjniveauet i klassen, også selvom støjniveauet stiger. Traditionelle FM-systemer har ikke denne intelligente funktion. Inde i høreapparatet kan kompressionen reducere forstærkningen af alle indgangssignaler. Hvis FM-signalet bliver højere, vil en reduktion af forstærkningen også påvirke lydstyrken af den omgivende støj, der opsamles af høreapparatets mikrofon. På denne smarte måde kan den dynamiske taleekstraktor Dynamic Speech Extractor reducere støjniveauet uafhængigt af, hvilket mærke eller type af høreapparat der bruges. Når læreren ikke taler, tillader kompressionen i høreapparatet en højere forstærkning. Barnets egen stemme og stemmer fra børn i nærheden opsamles af høreapparatets mikrofon og kan høres med det samme.
Dynamic Speech Extractor fungerer fuldt automatisk. Der kræves ingen aktivitet fra brugerens side. Når støjniveauet falder igen, reduceres den ekstra forstærkning i Dynamic FM-modtagerne tilsvarende og følger helt automatisk støjniveauet. En videnskabelig undersøgelse har vist, at taleforståelsen i omgivelser med et højt støjniveau gennemsnitligt bliver forbedret med lidt over 50% sammenlignet med traditionelle FM-systemer. Dynamic Speech Extractor er den største forbedring i signalstøjforholdet i al den tid, der er blevet produceret høreapparater. Dynamic FM er ikke en luksus. Alle børn fortjener de bedste muligheder for at lære. Inspiro fra Phonak.